Giv dine kunder en endnu bedre oplevelse med et nyt og spændende website. Bilinfo kan nu som ny del af vores CMS-pakke tilbyde dig et nyt website, der indeholder en helt unik præsentation af dine biler. Du kan frit vælge mellem mange forskellige og spændende designs af sitet, så det lever helt op til dine krav og din smag. Med Bilinfos nye website får du et website i et tidssvarende og unikt design, integration med brugte biler indtastet i Bilinfo-programmet, du får mulighed for selv at administrere indhold på siden, dvs. billeder, tekst med mere, og du får et website, der er Google-optimeret efter standarden i dag. Du får også mulighed for visning af Bilinfo modeldata, finansieringsforslag med. På websitet har du selv mulighed for at vælge de menupunkter, du ønsker. På forsiden har du naturligvis mulighed for at skrive en sælgende tekst om din forretning og vise udvalgte billeder af de biler, du ønsker. Her får brugerne en liste over alle de biler, du har til salg. Her får brugerne en liste over alle de firmabiler, du har til salg. Her giver du brugerne mulighed for at sende dig en mail, hvis de ønsker, at du skal give dem en pris på deres brugte bil. Her kan brugerne booke en tid til service på deres bil hos dig. Her kan du for eksempel fortælle brugerne, hvorfor de skal vælge netop dit værksted. Under kontakt kan brugerne finde adresse, telefonnummer og andre kontaktoplysninger på din forretning. De kan ligeledes få en rutebeskrivelse fra deres destination og til din forretning. Som noget helt nyt kan du nu ved hjælp af et enkelt klik tilføje en sticker til dit website, så du f.eks. kan skrive, at du holder åbent hus, giver ekstra rabat på udvalgte biler eller lignende. Stickeren findes i 4 forskellige designs og vises altid øverst i højre hjørne på forsiden. Under menupunktet biler kan du selv præge indholdet af sitet. Her kan brugerne se din billiste i 2 forskellige designs med små eller store billeder. Brugerne kan desuden sortere efter mærke, år, farve, brændstof, afdeling, kilometer eller pris. De kan også benytte søgefunktionen på siden. På websitet kan du vise brugerne op til 12 billeder af hver bil, så du kan få alle detaljer med. Brugerne kan også dele annoncen med deres venner på Facebook. De kan kontakte dig, og de kan tippe en ven eller udskrive en salgsopstilling og har mulighed for at give et bud på bilen. Er du interesseret i at høre mere om Bilinfos CMS-løsninger, så kontakt os på telefon 96 19 44 00.